Nu behøver borgerne ved Køge Bugt ikke længere kun at se og læse om kulturen i vores lokalområde. Nu kan den også opleves på en nem og behagelig måde og tilmed på helt nært hold. I fredags slog Kunstmuseet Arken dørene op for publikum for første gang. Arken blev etableret på baggrund af et borgerinitiativ og et politisk ønske om, at Københavns Vestegns 365.000 borgere også skulle have mulighed for at se den største kunst i deres lokale miljø. Derfor åbnede Arken i 1996 i forbindelse med Kulturby 96. Og man arbejdede på at etablere en institution, som både er en forskningsinstitution og en formidlingsinstitution. Arken etablerede en vision, som lyder, at et besøg på Arken skal sætte et nyt perspektiv på den besøgendes virkelighed, således at den enkelte bliver klogere på sig selv og dermed på livet. Og det betød, at et fokuspunkt for Arken var, at publikum skulle i centrum. Hvor det tidligere klassiske museum var meget fokuseret på selve kunstværket, så har vi her på Arken fra day one fokuseret på, at det var relationen imellem kunstværk og beskuer, som vi ville dyrke. Og derfor så har vi over årene udviklet en meget aktiv undervisningsafdeling, som rækker ud i lokalmiljøet. Vi ville tænke museet ud over museets tykke mure og ind i det omgivende samfund. Derfor så etablerede vi også en mission statement, som lyder, at et besøg på Arken skal være en intellektuel, følelsesmæssig og æstetisk udfordring, baseret på indsigt, kvalitet og fordybelse. Og det er de styringsmekanismer, så at sige, visionen og missionen, som afgør alle vores aktiviteter. Er, når vi har nogle forskellige muligheder for at træffe valg, så kan vi spørge til de forskellige muligheder, hvilke af disse muligheder lever i højeste grad op til vision og mission. Og kan vi så identificere den mulighed, så er valget truffet. Og det er altså kvalitet. Det skal være kunstudstillinger, som rækker ud til befolkningen. Og det er sådan, at vi fokuserer på at etablere den her dialog imellem kunstværkets udsagn eller erfaring eller kritik af tilværelsen og den erfaring, som den enkelte besøgende bruger har med sit eget liv. Kan man få de to erfaringsfelter til at overlappe, så er det der kunstdimensionen opstår. Det er der, at der bliver sat et nyt perspektiv på den besøgendes virkelighed. Arkens arkitektur er noget helt særligt. Den er resultatet af en arkitektkonkurrence, som blev vundet af en fantastisk dygtig ung arkitektstuderende ved navn Søren Robert Lund. Han var inspireret af de tanker om arkitektur, som hedder dekonstruktivisme. Dette, at man lægger rummene ud, ikke omkring et centrum, men sådan spredt i forhold til hinanden. Og hele udformningen er som en metafor for et strandet skib. Meningen var, at huset skulle ligge i vandkanten, og restauranten, som vi står i, skulle hænge ud over vandet, så at sige. Køge Bugts bølger skulle ramme museets fundament, og man skulle føle, at man sad ligesom i en redningsbåd. Af fredningsmæssige årsager, så blev museet flyttet 150 meter ind i landet, og det er der, vi startede. I løbet af årene, så var der en stor tilstrømning af publikum til museet, så huset viste sig ganske hurtigt at være for småt. Så derfor så byggede vi i begyndelsen af dette århundrede til nogle udstillingslokaler, som var særligt egnede enkle lokaler med helt moderne klimastyring og lys og sikkerhed osv., så vi kunne rumme de absolut dyreste internationale kunstværker. Umiddelbart efter var jeg sammen med Annie og Otto Detlefs, som var nogle fantastiske støtter af Arken. Vi sad i deres bil på vej til Berlin og skulle ned og høre opera,
og Otto siger til mig, hvilke planer har du for arken? Og jeg fortalte, at jeg vil gerne bygge et nyt indgangsparti, så vi kunne have en stor butik. Vi vil gerne have et areal for undervisning, det vi kalder kreativ. Og så var der en stor gård, som vi gerne vil overdække, så vi kunne have som et kæmpestort mødelokale. Og Otto siger, hvad koster det? Jeg siger, det koster vel 50 millioner kroner. Og Otto siger, det betaler jeg. Det var jo et fantastisk vendepunkt, at Anja og Otto var så generøse, og vi kunne udvide. Det gjorde så også, at vi kunne rumme stadig flere gæster. Samtidig så var det jo selvfølgelig lidt en frustration, at museet ikke måtte ligge i vandkanten, og at det var rykket ind i land. Og så tænkte vi, når vi ikke må være ved vandet, så må vandet være ved os. Så derfor så lavede vi planer for at grave ud til en lagune omkring arken, så arken kom til at ligge på en ø. Og vi henvendte os til AP Møllerfonden, som med en fantastisk generøs donation på 35 millioner kroner gjorde det muligt for os at grave ud og lave lange broer over en lagune, sådan at kunstens ø, som ligesom kulturens epicenter, blev bundet sammen med naturen omkring. Så den der store balance, som vi interesserer så meget for, relationen til omverdenen, også havde noget at gøre med kultur og natur. Og det er på den baggrund, at vi også har udviklet vores udstillingsvirksomhed, hvor vi forsøger på at overskride de forskellige kategorier. Det er jo sådan, at verden deler vi op i kategorier, og det kan også være udmærket til at skabe overblik. Men spørgsmålet er jo, om det også skaber indsigt. Indsigt, det får man snarere ved at blande kategorierne sammen, og derfor så samarbejder vi med kulturhistoriske museer og naturhistoriske museer. Vi har haft en bistade sågar stående her udenfor for at have klimadimensionen inde. Derudover så laver vi satellitter. Vi har lavet en udstillingssatellit i Ishøj Centeret, og vi har et fantastisk godt samarbejde med Rødovre Centrum, det store butikscentrum, hvor vi også laver udstillinger. Det her handler om hele tiden at komme ud over arkens egne grænser, ud i kontakt med publikum. Over alle årene har vi her på arken interesseret os for skulptur. Vi har købt skulptur af de store internationale billedkunstnere, og vi kigger i øjeblikket i særlig grad på de unge kvindelige billedhuggeres værker. Dem udstiller vi blandt andet ude i vores store skulpturpark, som vi er ved at opbygge. Det er jo sådan, at vi gør meget ud af at træde uden for museets tykke mure. Vi etablerer os i omverdenen, både på det digitale og så selvfølgelig også på det helt konkrete lokale niveau. Vi vil gerne binde omverdenen og museets aktivitet sammen. Og det gør vi ved at etablere en stor skulpturpark, hvor folk kan vandre rundt i naturen, føle naturen, høre lydene fra fuglene og mærke sandet under skoene, og så få en inspiration gennem mødet med kunsten. Og der har vi jo altså etableret Elmgren og Draxets rytterstatue, som er en ironisk kommentar til de klassiske rytterstatuer, og vi har Jeppe Heins Cage and Mirror, et kunstværk, som består af et bur, så at sige, med et spejl indeni. Og der er igen det her med, at vi inviterer den besøgende ind i kunstværket. Man kan gå hen på broen og ud og stå inde i kunstværket og kigge ud på verden fra kunstværket. Og det er ligesom det her med, at værket først rigtig fungerer, når man er i det. Og det er den der grundlæggende interaktion imellem værk og betragter. Hertil kommer jo så, at vi er i fuld gang med at etablere Arkenwalk. Og denne Arkenwalk, den kom vi på, fordi at der var mange, når de kom ud af toget på Ishøj Station, havde svært ved at finde ned til Arken. Og så sagde vi, hvis vi nu lavede en skulptursti fra stationen og helt ud til museet, så ville folk bare kunne gå efter skulpturerne, og så ville de på den måde finde vej. Vi valgte så Jeppe Hein til at lave en række lamper, ikke almindelige gadelamper, men skulpturelt udformede lamper. 32 stykker, som står sådan, at når man går ud af toget,
så på forpladsen ved Ishøj station, der ser man en gruppe, det vil sige, der bliver ligesom markeret, nu er vi kommet til et kunststed. Og så kan man så gå ned igennem bebyggelsen fra lampe til lampe, og man møder nogle klynger af lamper ned igennem villakvartererne, og så havner man herude. Og man kan more sig på vejen over den måde, som lamperne er udformet på. Og det er jo meget at gøre med, at der må gerne være et humoristisk aspekt. Det må gerne være en morsom oplevelse at være i kontakt med kunsten på Arken. Vi står nu i udstillingen Guld og Magi, og det er en udstilling, som er etableret i samarbejde med Nationalmuseet. Og det er jo netop fordi, vi gerne vil samarbejde med andre museumskategorier. Det, der sker, når man samarbejder med andre museumskategorier og får genstande fra andre museer, det er, at genstandene ændrer identitet. En genstand, som i et kulturhistorisk museum siger noget om det liv, eller det pågældende har fået at spise, hvis det nu er et moselig, eller hvad det var for nogle sociale omstændigheder, der var. Det er sådan en genstand, når den kommer ind i kunstmuseet, så bliver det en æstetisk genstand. Så bliver det en genstand, som vi kigger på ud fra en skønheds- og eksistentiel kontemplationsdimension, så at sige. Og det betyder jo her, at vi har lavet en udstilling, hvor guldet brugt i kulturhistoriske sammenhænge kombineres med guld brugt i kunstsammenhænge. Og det vil sige, så etableres der en ny overvejelse omkring guldet og dets betydning for os. Og det er jo sådan, at selve udstillingsvirksomheden er afgørende for vores relation til vores publikum. Vi har fra begyndelsen etableret en strategi for udstillingerne, som handler om, at vi laver en række udstillinger, som er bredt appellerende, som vi ved, mange mennesker gerne vil se, og så laver vi nogle udstillinger, som er smalle, som henvender sig til et smalt, særligt kunstinteresseret publikum. Det er den allernyeste og den mest svære tilgængelige kunst. Og så er det sådan, at når man kommer og ser de brede udstillinger, så får man også mulighed for at se de smalle udstillinger, og så får man i virkeligheden en ekstra oplevelse, og man bliver vant til at se den nye og den smalle kunst. Og over årene, så har vi sagt til os selv, vi skal hele tiden sætte sigtekornet så højt som overhovedet muligt. Hvis det er sådan, at vi sætter sigtekornet højt, så har vi ikke noget at stå af på. Så vi sagde på et meget tidligt tidspunkt, vi skal vise de største kunstnere i det 20. århundrede. Så vi har vist Salvador Dalí, vi har vist to udstillinger med Picasso, og her i senere år, jamen, så viste vi jo en stor udstilling med Van Gogh, og større kan det jo faktisk ikke blive på et kunstmuseum. Det er den ene dimension. Den anden dimension er, at vi gerne vil involvere vores publikum. Vi vil gerne have, at publikum fornemmer, at vi er der for deres skyld. Og så betyder det også, at vi køber værker, og vi formidler værkerne på en sådan måde, at publikum forstår, at det har noget med deres egen virkelighed at gøre. Og så er det sådan, at ofte, når man går på kunstmuseum, så skal man legitimere sin kunstoplevelse ved at sige et eller andet begavet om det. Hvis ikke man kan sige, hvad man har oplevet, så ligesom om, så har man ikke haft nogen oplevelse. Vi tror imidlertid på, at kunstoplevelsen, den ligger efter, at alle spørgsmål er blevet besvaret. Det er sådan, at den egentlige kunstoplevelse, det er den, der ligger efter alt, hvad man kan tale om. Det er virkelig den uudtalelige dimension, som fornemmes intuitivt, eller spontant, eller man kan sige, før intellektuelt. Vi har et eksempel, vi havde for nogle år siden, en togetunnel, der var 80 meter lang, lavet af Olafur Eliasson. Tunnelen var helt sådan, at man ikke kunne se noget, når man kom ind. Man gik igennem 80 meter og famlede sig frem. Så når folk kom ud af tunnelen, så sagde vi til dem, hvad har du oplevet? Og så sagde folk, det ved jeg ikke, men det var en fantastisk oplevelse. Det viser sig altså, at man har en oplevelse, selvom man ikke kan formulere den. Og det er derhen, vi gerne vil. Man skal måle sig i forhold til værket, ligesom prøve at få værket til at få en betydning for en selv. Så bliver ens verden større. Og det er det, vi gerne vil. Vi står nu i Arkens kunstakse. Et helt unikt udstillingsrum, som ikke findes noget andet sted i Danmark, eller man kan endda sige i Nordeuropa.
Det er her, vi har mulighed for at vise nogle helt fantastiske store installationer. På et tidspunkt, der viste vi en togvogn produceret på en togfabrik i Nordkina, som vi havde set i Basel, og som en finsk privatsamler stillede til rådighed for Arken, fordi han havde været her på museet og set aksen. Det er den her akse, som vi også bruger i øjeblikket til at vise vores jubilæumsudstilling. Og vi har valgt i denne gang, at det er et udvalg af samlingen, som forholder sig mere til de formelle aspekter af kunsten, samtidig med, at det også er værker, der involverer den besøgende. Vi har en labyrint af Jeppe Hein, som man kan gå ind i og fortabe sig i, og med det som udgangspunkt overveje, hvordan man fortaber sig i sin egen tilværelse. Labyrinten er blank, så der er genspejlinger, så det er igen spørgsmål, hvor er mit jeg? Er jeg i spejlingen, eller er den i min egen fysik? Alle de der overvejelser kan man gøre sig. Man kan også på udstillingen se kunstnerens overvejelser over, hvad kunst kan. Det vil sige værker, som er helt non-figurative, det vi kalder konkrete, og som sætter en sådan sublim, kalder man det, perspektiv på tilværelsen. Det vil sige, at det er værker, som sætter et uudtaleligt eller udefinerbart perspektiv på vores virkelighed. Så det er en del af samlingen. En anden del af samlingen er, at vi samler kunst ind, der fokuserer på menneskekroppen. Menneskekroppen som symbol på eksistentielle tilstande. Kroppen er jo det symbol, som kunsten har betjent sig mest af gennem kunsthistorien til netop at fortælle tidsånden, hvordan man fornemmede verden, hvordan man fortolkede verden. Og der er det altså i vores samtid, at vi har samlet en lang række eksempler ind i samtidskunsten til netop at vise, hvordan kunstnerne forstår virkeligheden. Vi står her lige med Ugo Rondinone, den italiensk-amerikanske kunstners værk i baggrunden, Where Do We Go From Here? Regnbuefarverne, det vil sige, at vi henviser også til den seksuelle frihed, at man kan have forskellige kønsopfattelser, og under andre steder, så har vi i fællesskab et spørgsmål, hvor går vi hen herfra? Og det handler det jo også om for Arken, hele tiden at opdatere sin selvforståelse i forhold til den omgivende virkelighed. Vi skal hele tiden vise, at vi er på spring, at vi er parate til at tage de nye tanker ind og formidle dem gennem samtidskunsten. Et eksempel på kunstnernes skildring af menneskekroppen som symbol på en bestemt tilstand finder vi for eksempel i Mark Quinns skulptur Blockhead Again, det vil sige Dommerjan igen. Det er en skulptur, hvor farve og stof driver ned over personen og giver personen en følelse af at have det rigtig skidt med sig selv. På et tidspunkt havde jeg besøg af en minister, som da han så skulpturen sagde, hvad skal det der gå ud på? Og jeg sagde, jamen har du aldrig selv haft det sådan? Og så sagde ministeren, åh jo. Og det er et eksempel på, at den personlige involvering, den personlige identifikation i langt højere grad end dette at dosere, kan give anledning til, at man gør sig overvejelser omkring kunstens relation til ens selv og ens relation til kunsten og til verden i øvrigt. I kunstaksen ser vi et værk på væggen af Elmgren og Dragset. Oppe højt på væggen eksisterer der en indgang til administrationen, men trappen op til indgangen, den er brudt ned. Trinene er faldet ned på jorden. Når man kommer igennem aksen, så tænker man, hvad i alverden er der sket der? Ja, sådan er det naturligvis. Man kan aldrig komme ind til administratorerne, indtil man så opdager, at det ikke er en rigtig adgang, det er et kunstværk. Og på den måde, så driver kunstværket gæk med betragteren, og vi kommer til at tænke på, hvad kunsten kan, og hvad livet kan. Det er min høstsamlingen her på Arken er helt unik. Det er en af de største offentlige samlinger af en af vor tids allerstørste kunstnere. Damien Hirst er det, som jeg godt kan lide at kalde pop-eksistentialist. Eksistentialismen, det er jo fordybelse i de grundlæggende
eksistentielle spørgsmål for menneskene. Og pop, det er overflade, det er fremtrædelse, det er masse kommunikation og masse produktion. Og i virkeligheden skulle de to ting jo ikke kunne have noget med hinanden at gøre. Men det får de i Damien Hirsts værker. Han interesserer sig for de grundlæggende vilkår for menneskene, og det er især dødens nærvær, som hele tiden optager ham. Han laver smukke billeder, som det vi ser i baggrunden, det her kolossale spot painting, som er så stort, fordi jeg viste ham, hvad det var for en væg, hans billede, som vi egentlig havde erhvervet, som skulle være 2 gange 2 meter, hvor det skulle hænge. Og så sagde han, eller han sagde det ikke, han kom simpelthen med et billede, som fyldte hele væggen. Det er jo et billede, som er det, han kalder eye candy. Det vil sige, det er slik for øjnene. Det er smukt. Men når man så går nærmere på og opdager, hvad det hedder, så er titlen navnet på den allermest farlige plantegift, som man bruger i Kina. Så det er igen det her med, at man bliver draget af det smukke, og når man så ser, hvad der ligger i skønheden, så bliver man forskrækket, man bliver foruroliget, man bliver rykket ud af sin vante position. Og det er jo det, som ligesom er det, som vi arbejder med her på Arken, altid i virkeligheden. Når samlingen er så stor, som den er, så skyldes det, at jeg på et tidspunkt i begyndelsen af årtusindet her, havde købt et sommerfuglehjerte af Damien Hirst. Kort tid efter var jeg til en middag, hvor jeg kom til at sidde ved siden af en dansk dame, som bor i London, og hun spurgte mig, hvad synes du om Damien Hirst? Og jeg siger, jeg synes, han er helt fantastisk. Jeg har lige købt et billede af ham. Og hun siger så, det har jeg også gjort, et spin painting. Vil du have det ned på Arken? Det vil jeg naturligvis utrolig gerne. Og det startede et samarbejde med Jytte Dresing og hendes mand Dennis Dresing, som havde en fond, som hed Møller Foundation. Og af den fond købte hun i dialog med mig og også med Dennis over årene den her samling på 13 store værker af Damien Hirst, som er helt unik og som jo er Arkens bryd. I forløbet af indsamlingen af de her værker har jeg været ude i Vestengland, ude ved Bristolkanalen, hvor Damien Hirst har sine store atelierer, og jeg har været inde og se det der sted, hvor han producerer fluer. Massive fluer, hvor vi går i beskyttelsesdragt på grund af alt formaldehyden ind og kigger på den her flueproduktion, som bliver brugt i fluebilledet, som vi har her, som er et cirkulært billede. Cirklen er jo den ultimative harmoniske form, symbol på evigheden. Og hvad finder vi så inde i cirklen? Der finder vi kager af døde fluer. Så evighed og død bliver igen kontrasteret. Typisk Damien Hirst. Det er de her tanker, som vi breder ud til alle, der har lyst til at komme her. Og det aflejrer sig, kan jeg fortælle. For kort tid siden var jeg på et lokalt værksted med min bil, og der er en ung mekaniker, som kommer hen til mig og siger, er det ikke dig fra Arken? Jo, det er det. Der har jeg været mange gange, siger han så. Siger, har du set udstillinger hos os? Og ja, jeg har set Picasso, Chagall, Dalí, og jeg har glædet mig helt vildt hver gang over Damien Hirst-samlingen. En anden af Arkens stoltheder er Annie og Otto Detlefs salen. Salen er opkaldt efter donatorerne, det er Annie og Otto Detlefs, som i forbindelse med, at de betalte for indgangspartiet og kreativafdelingen, også betalte for det her rum, som oprindeligt var en gård. Det blev så overdækket og blev etableret som et stort forsamlingsrum, hvor vi også holder middage og konferencer osv. Og i den forbindelse så sagde Annie og Otto Detlefs, der skal vel også hænge noget på væggene, og vi blev enige om, at det skulle være en total udsmykning af den tyske kunstner Anselm Reile. Anselm Reile blev valgt, fordi han igen, som i forbindelse med Damien Hirst, har en popagtig dimension i sig. Det er det lette, det er det tilgængelige, men samtidig også den grundige overvejelse. Og det er igen det her, når man sidder til en konference og kigger sig omkring, så bliver man umiddelbart fascineret af det, man ser. Man bliver draget, og tankerne begynder at vandre, og man tænker, og man får en ny tanke med hjem.
I år fejrer vi Arkens 25 års jubilæum. Vi er fuldt flyvende, og vi glæder os til de næste 25 år, hvor vi skal arbejde endnu voldsommere og mere intenst på at blive en integreret og uundværlig del, ikke bare af danskernes dagligdag, men af hele den europæiske offentligheds dagligdag.